Ahmed, første kamp her efter vinterpausen mod AB 0-0. Øh, den lang opstart, lang preseason, vi har. Hvor fedt var det at være tilbage på banen? Det var rigtig fedt, og specielt øh, efter jeg har været ude i så længe. Øhm, så er det var dejligt ligesom at ja, kunne mærke banen, og så og, også, uh, hilse på fansene derude. Øhm, men ellers, øh, ordentligt set, øh, det var dejligt at være tilbage. Kan du øh, sætte lidt ord på... Øh kampens forløb. Altså hvad, hvordan synes, hvordan så du kampen fra banen? Jamen, jeg føler egentlig, at vi har kontrol, specielt i første halvleg. Um, skulle nok have scoret i første halvleg, um, og så også den første del af anden halvleg, um, og så ja, den sidste del i anden halvleg. Der bliver vi presset uh, lidt i bund, um, men uh, ellers uh, føler vi formået at vise uh, sammenhold i i truppen, og vi står sammen, og, og så holder vi den ellers uh, holder nullet. Du bliver fortjent kåret af fansene til Man of the Match. Hvad for dig selv lykkedes særligt godt i dag? Um, jeg føler at jeg fandt god rum. At um, komme ind i dueller og bare spille med mine holdkammerater og noget gode løb og um, forskellige ting på banen. Um, ja, så det var, det var fint. Jeg ville haft de tre point, men uh, det er hvad det er. Kan du prøve at sætte lidt ord på dit, uh, dit partnerskab med Thomas Mikkelsen? og I er jo sådan lidt et, et typisk, I går sådan en gammeldags angrebspar. Med dig der er lidt væv og hurtig, og Thomas der er stor og duelstærk. Hvordan uh, Hvordan fungerer det? Jamen det fungerer egentlig meget fint. Vi, uh, vi kender hinanden. Uh, på træningsbanen fungerer det også godt. Uh, og det gjorde det så også uh, i dag. Uh, langt hen ad vejen. Uh, men uh, han er jo mere uh, den duelstærke og falder ned, uh, hvor jeg kan ligesom, udnytte uh, det rum, han, han giver til mig i bagrummet og hvor der ellers nu er rum, han efterlader til mig. Nu har vi fire igen i går så en finaler tilbage inden Poullem bliver spillet op i to. Hvad kan vi tage med fra den her kamp videre i de næste fire kampe? Jeg føler at vi skal tage specielt vores første halvleg med og ligesom bygge videre på de momentum vi får skabt i kampene. Um, og så skal vi lige have de sidste marginaler i sidste kamp, så vi ligesom kan afgøre det, hvis vi står i en 0-0-situation igen. Um, det er egentlig det, vi skal bygge på. 0-0 mod AB her i den første kamp efter vinterpausen. En kamp, hvor begge hold havde chancerne til at score, så er du uh, tilfreds her med et uafgjort resultat? Um, jamen jeg er selvfølgelig mega skuffet over, at vi ikke vinder. Uh, jeg er meget skuffet over, hvor, altså når man har sådan første halvleg, ikke at det var som man har set andre gange, vi har massakreret modstanderne, men det var alligevel med et meget, meget, meget stort overtag. Øh, enkelte rigtig store chancer, og rigtig, rigtig, rigtig mange tiltag til noget, hvor at, øh, vi skal få, få mere ud af det. Øh, og øh, når du siger, at AB havde også havde chancer, de havde vel, vel sagtens en enkelt. Øh, så det er også det, der er i fodbold og med vores hold. Det er, at når man øh, når man ikke får puttet den ind, og, og ligger alligevel så stort et tryk på modstanderne, jamen så skal der jo der skal så lidt til, for at, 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 at det pludselig sker noget i den anden ende. Og vi var ellers meget, meget, meget kyniske i vores forsøgsspil Så en enkelt chance, det er jo mere end godkendt. Det, der jo selvfølgelig er, at den store B, det er, at vi ikke får hul på bylden og scoret. Så, så på den måde er jeg jo skuffet. Men altså, sådan er det her. Hvis man ikke kan tage de, tage de tre, så må, vi, så må vi tage det ene. Så. Kan du prøve at sådan, sætte en finger på det udtryk, vi havde i, i dagens kamp, hvor, Øh, hvordan det fungerede godt? Jamen, altså, det, altså, det var jo klart på vores præmisser i første halvleg. Altså, de, de, det det power, vi kommer med, den måde, vi arbejder mod bolden, det var jo det, det har, ved alle modstandere det havde AB jo, jo fatlig svært ved at, at, at kapere. Så på den måde havde vi jo rigtig stærkt udtryk. Det er jo klart, det fedte lidt ud i løbet af anden halvleg, også med et rødt kort, og, øh, men også med lidt skader og udskiftning og sådan noget. Så, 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 så kunne det, skulle det have været skarpere, men der er ikke en finger sætte på drengenes øh, sammenhold og, øh, og, hvad hedder det, og vilje og, geist gejst for at ville det for hinanden. Øh, det kan jeg ikke sætte en finger på. Jeg, jeg er stolt af, øh, af, dem på, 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 den baggrund, jeg er mega ærgerlig over, at vi ikke får scoret. Nu nævner du selv kort lige skader. Jeg ved, at vi var nødt til at skifte ud sådan ret sent. Kan du prøve at, at sætte et ord på skadesituationen lige pt? Jamen, altså, der er selvfølgelig... Øh, altså, når Paul ikke... Paul, øh, gik i stykker i går, og vi har begge sommerbrødre ud, og øhm, altså, øhm, vi har to lige nu har vi har to centrale midtbanespillere spillere åtte. Øh, jeg kan lige nævne det her. Jeg bruger egentlig ikke særlig meget tid på det over for drengene, fordi at dem der kommer ind stepper jo op, og vi har en stærk trup og så videre. Men det er jo klart, når man ikke har sin og før på banen, så så, så vil hvert et hold da jo øh, på en eller anden måde øh, være ramt. Men øh, det er da der også derfor, at at jeg er så stolt af. Altså, jeg har så stor sådan, ja, stolthed over drengenes øh, måde at være på sammen. Øh, så, øh, så det er ærgerligt, øh, og der er ikke mange hold, der vil kunne øh, levere sådan en indsats med, som, med, med, med dem, vi har ude, men, men det kan vi, og det skal vi være stolte af. Så, så men vi er fuld af fortrystning frem mod den næste finale, som er øh, på søndag mod FA 2000. Lige til sidst her, øh, vi får smidt en mand ud med små fem minutter igen. Øh, dine tanker for trænerbænken er det at dig tilfreds med det ene point eller vil du gerne op at jagte de tre point i sådan en situation? Altså det handler først og fremmest om at lige få reorganiseret med 5 7 minutter igen for at få mindsetet ind på hvad det egentlig handler om. Og det først og fremmest handler det om at lige få strukturen ind på holdet. Og derefter så skal man se om man kan få de der åbninger på at få standarder eller få et enkelt chance eller et, uh, mulighed for at komme på siden og få gjort det lidt uh, øh hvad hedder det lidt farligt det lykkedes ikke rigtigt men vi holdt jo også dem fra fra noget. Altså AB ville generelt jo ikke rigtig så meget i den her kamp andet end at lure på lidt omstilling og og, og bolde i, i dybden. Og det er jo mega svært at spille med sådan en hold der egentlig er godt tilfredse med 0-0 øh, inden kamp. Øhm, så så hvad hedder det vi må på den igen. Vi er, vi er fulde af fortrøstning. Det var det var trods alt ok at få holdt nullet og få et point når vi ikke kunne få puttet den ind. Tak for det.